han skulle. Han holdt jul i går, tror jeg. Okay. I går. Jeg holder jul den 23. og så har jeg valgt ikke at være med noget andet tidspunkt. Hvad skal du så lave den 24. juleaften? Jeg skal være hjemme, fordi jeg fucking hader jul. Nå. Okay, Grinch. Det er ikke rigtigt. Ja. Nå, det var det galt. Her. Æblet. Åh. Hvor er han nu? Det er hvad? Stop, kom her, mand. Kom her. Ja, der er ikke nogen grund til at redde ham, fordi han kan ikke redde. Nej, nej. Kom nu. Nej. Jeg er med. Hvad fanden har du? Jeg mister nu. Hvordan har du mistet intet liv, Johan? Jeg mister nu. Jeg der bliver dag, mand. Ej, hvor ser det sjovt ud, det der. For mig. Bertram, altså han svæver for mig lige nu. Bertram svæver rundt. Det ser mega mærkeligt ud. Fint, han svæver ikke. Han er en fe. Sæk med lakrids konjø. Jeg har fundet ham. Op over dig, der er Johan. Nej, for fanden, jeg laver ikke sjov. Hej nu. Au! Jeg slår mig. Altså, hvorfor er du sådan en forståelig lille brudskid? Uh-oh. Hva, Noah? Nå. Kom herop, Nora. Kom herop. Hvad? Nej, Noah. Lyt efter. Uh-oh. Du skal lytte til farmand nu. Altså, Nora, virker din væk ikke? Eller... Du får stuerrest. Nej. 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 Hvem skød? Au. Hvad sagde du? Hvem skrev i gruppen? Ikke noget. Ocean. Oh. Ocean Man. Min tur. Gave, lave, bave, kæve, mave, save. En gave. Jeg er din far. Jeg er ligeglad. Der er en til der, Johan. Der er en til der. Ved siden af dig. Derovre. Løb, Nora! Jeg kan ikke dræbe ham med en lille snebold. Og især ikke her. Sådan der. Your skin. Vi skal ikke Oh yeah, your skin and bones. Ja, den tager jeg lige. To something beautiful. Fulle, lulle. You know I love you. Jeg elsker ikke Trudy Frutti. Rudi far. Trudy Frutti. Nej, jeg hader Trudy. Trudy er Og du kan lukke numsen. Wow! Har du en flåt? Hallo, er det fordi du har en flåt på dig, Hans Ulla? Jeg har det ikke. Det var derfor, de døde sidst. Ej, har du medicinal wound? Oh my god. Oh my god. Altså, nu skal du snakke sådan der. Jeg er oprigtigt døende. Jeg er ligeglad. Johan, jeg kom til at tage din stikpind. Fuck. Slap nu af, din lille surlå. Hvorfor skal jeg skulle aldrig bære noget? Jeg har en pølsehånd. Nå, fair nok. Måske kan du få liv herovre, Burger. Hvor er Hans Ulla? Rebecca, du skal tænke lige ud. Oh, let's go. Bandage.
Jeg har brug for bandage. Nej, det har jeg faktisk. Giv mig den der. One shy, get up there. Ui, det var en god en, du fik der, var han skulle Nej, han skulle Nej, jeg skulle have. Ja. Jeg mangler at spise noget den. Hvis vi gad. Nej, det gider jeg egentlig ikke. Jo, hvis jeg finder et, men det gør jeg ikke, så... Ja, hvis vi finder et. Jeg kommer ikke til at... Hvad? I'm the stairway up to heaven live on every TV. Oh shit, jeg tror ikke vi kan stå her. Det kan vi heller ikke. Kom tilbage, Bertram, kom tilbage! Nej, Bertram! Nå, men jeg har det sgu lidt fint egentlig. Hvor hen? Hvor? Det ved jeg ikke. Bertram! Hvor fanden blev han af? Glem det der. Nå, han er lige der. Jeg har... Uh-oh. Ja. Nej. Kom nu. Nej. Den der. Hvad? Hvad er det, du græder af, din dumme? Ja, det siger jeg også. Fuck dig. Okay. Og jeg... Ja, hold din kæft. Du er ikke en engel. Hvad mener du? Det var dig, der Hvis du var her, jeg ville dø, altså, kom on. Fancy dick. Jeg sagde aldrig, at jeg var en engel, okay? Det gjorde du jo så faktisk. Din klunk. For jeg vil have en bad boy. Og jeg vil have mad. Den der sang der. Vent. Ej, jeg gider ikke. Nej! Fuck. Nej, togen rejser så, Bertram. Så hørte du det. Hvorfor er der snifnuk og regn på samme tid? Det ser ikke ret. Det ser bare virkelig grimt ud. Okay. Er der nogen vej, du vil gå? Så er jeg simpelthen dig. Nej, jeg har ikke rigtig nogen vej, jeg vil gå. Der er ikke så mange steder, jeg kan kigge mig omkring for at kigge hvilken vej jeg vil. Slap af! Hvad er det? Det er mega højt. Fuck, det lyder mega sjovt. Det var bare ekko igennem hele grotten. Lille, jeg er reddet. Hvad fanden snakker du om hjælp? Altså, hvad fanden er det, jeg skal gøre? Nej! Johan! Ja? Johan! Ja? Hvor er du? Nå, du der? Jeg er længere væk, som cirka sådan... Jeg brænder lige nu. Uh-oh. Nej! Kig her! Johan, fuck af! Jeg har det fint, faktisk. For helvede! Nej, okay. Jeg har det fast. Nej. Bare roligt, jeg har det fint. Hvorfor går det? Hjælp! Fuck! Løb bare som løb! Det der! Løb bare som! Løb det der! Vi stod deroppe, så hvis jeg havde ramt dig, så havde du faldet ud og faldet ud over det. Men hvis du ikke havde hoppet, så havde du bare faldet. Eller pointen er bare, at du hoppede på det rigtige tidspunkt. Det var det godt, men jeg hoppede slet ikke jo. Men du hoppede, og så skød jeg nemlig. Og så ramte jeg under dine ben. Hvor blev du af? Der er sådan en kæmpe tornado.
Hvor er du henne? Hvor er du henne? Jeg kan slet ikke finde dig. Hvor er du henne? Er du oppe, eller når er du der? Nå, der! Åh, nej. Der røg kraniet lige. Altså, er der en forskel på sidste gang og den her gang? Ja, nu er du her. Pas på, gutter. Her er solscreme. Jeg har ikke brug for det. Nej. Hvorfor kan jeg ikke droppe? Ud til data. Du skal smide den hårdt. Du skal smide den sådan. Nå, Bertram er død. Nej, seriøst? Ja. Ja, det gør. Det var ret langt fald. Hvor er den henne? Hvor er den Her. Okay, pis. Jeg kunne ellers godt have reddet ham, tror jeg. Okay, der har bare været mad i dem her. Johan, jeg var Ja, men jeg spiser den her. Sådan, nu har jeg det meget bedre. Klip lige det der, hvor jeg falder. Ja. Men vi har Næste kiste, vi står på, skal vi altså tage, okay? Shit. Ja, det er rigtigt. Jeg mangler mad, og jeg mangler ting, og det kunne bare være godt at samle på egentlig. Don't be negative, Julen. Pas på, drengen. Shit! Tak for lort. Fjern min torn. Det er godt. Det er ikke godt. Min mus er død. Fjern min torn, Rebecca. Der var den sgu. Der er så meget ikke så meget liv tilbage. I er bare sådan en abeagtig, jeg bare står og kigger på den. Du er næsten med Bro, det er fint. Hvis jeg alle sammen skal være sådan lidt fjollet. Gør det, eller du kan lide at Du er en klam person, der er grim. Gør det, Nora, eller du kan lide at blive pæk. Jeg skal nok gøre det, hvis du slapper lidt af, ikke også? Altså, de er alle sammen på min røv hele tiden. Og jeg prøver bare at spise bacon, og så sådan, du må ikke spise bacon. Og så prøver jeg bare at lade være med at spise bacon, og så sådan, du skal ikke lade være med at spise bacon. Så nu falder jeg ned på grund af, at jeg ikke kan spise bacon, ikke også? Det her, det er alle sammen på grund af, at jeg ikke kan spise bacon, ikke? Og I alle sammen, lad være med at spise bacon. Øj, hvor var det, det er sjovt det der. Øj, hvor var det sjovt. Prøv at se, hvor meget længere jeg er kommet end jer.